Der er en helt klar sammenhæng mellem det mentale liv, det sjælelige liv og kroppens udtryk. Og det trænger vi som mennesker rigtig meget til at få kigget noget mere på. Maven knurrer, sommerfuglene blafrer i maven, det trykker for brystet. Der er hele tiden meddelelser fra kroppen, som er klar og tydelig tale. Altså mit arbejde, hvad jeg gør som psykoterapeut og fysioterapeut, det er dels samtaleterapi individuelt og i gruppe, parsamtaler, familiesamtaler, men også kropsligheden. Så det at kombinere kroppens måde at meddele sig på med det, vi tænker og føler og kan give udtryk for, det synes jeg jo er den fantastiske måde at møde mennesker på. Jeg har valgt at videreuddanne mig til psykoterapeut, på trods af, at jeg havde en fysioterapeutuddannelse, fordi jeg er nysgerrig. Og fordi jeg begyndte at synes, at det var mere interessant at tale med folk, end i virkeligheden at forstå, hvordan der så ud inde i skulderen. Jeg tror, at det har overrasket mig, hvor betydningsfuldt sproget er i forhold til, at mennesker føler sig støttet og respekteret og inviteret til at se på sig selv som mennesker, der kan, i stedet for mennesker, som har problemer. Det at arbejde både med mental sundhed og den fysiske sundhed er jo så meningsfuldt, så jeg har svært ved at forestille mig, at jeg nogensinde holder op med det.